Hvad er biodiversitet? Biodiversitet betyder mangfoldigheden af liv i naturen, og det dækker over alt levende, planter, dyr, svampe, mikroorganismer, samt de økosystemer, som de lever i. Yes, og en høj biodiversitet betyder, at der er mange forskellige arter, som er godt for naturens balance. Og her er vi et sted, hvor der er høj biodiversitet tæt på GOG. Vi er i sådan en lille park, hvor der er mange blomster og planter og træer. Her er jo også fugle og insekter, som I kan høre, og de bidrager alle sammen til økosystemet. Den store variation af planter og dyr, de gør området rigt på biodiversitet. Her ser vi et område med lav biodiversitet. Der er kun få arter, og økosystemet det er ikke så varieret. Og når der ikke er så mange planter, så lever der jo heller ikke så mange dyr og insekter. Yes, og hvad kan vi gøre for at øge biodiversiteten i et område? Vi kan for det første plante flere træer og blomster, så der kan leve flere insekter og dyr. Og så kan vi også undgå at slå græsset lige så ofte, så der kan vokse flere planter og urter i græsset. Ja, og så kan vi sætte redekasser op til fugle, og så bruge færre pesticider, så der er flere insekter, der kan overleve.